Vi har haft stor efterspørgsel på det nye produkt Kæbe, som er en spartel med farve i. Den giver rå og rustikke vægge, uden man behøver at males bagefter. Jeg vil gerne vise, hvordan man gør. Til det skal man bruge en kæbespartel. Den fås i 31 forskellige farver. Og så skal man bruge en voksbehandling bagefter til at beskytte spartlingen med. De ting, vi skal bruge, det er handsker, så er det tape, afdækning, 3 eller 2 forskellige slags spartler, en slibeklods og 2 forskellige kornstørrelser af sandpapir. Så skal vi bruge en støvkost, mikrofiberklud og en tryksprøjte. Jeg har nu gjort klar til at spartle. Det, der er vigtigt, det er, at man har en glat væg og får dækket rigtig godt af. Jeg starter med at lægge et tyndt og jævnt lag på, cirka 1 mm tykkelse. Det, der gør Kæbe nem at bruge i forhold til almindelig spartel, er, at overfladen ikke behøves at være helt glat. Derved får du det rå og rustikke look. Pas på med, at der ikke kommer bare pletter. Det, der er vigtigt, det er, at du ikke får de her luftbobler i. Det skal være helt glat. Jeg bruger 2 bredder spartler for at få endnu mere tilfældig struktur. Sådan, så fik jeg spartel første gang. Det vigtige, det er, at du får fjernet tapen, mens spartlingen stadig er våd, så den ikke tørrer fast. Jeg har lavet en væg her i forvejen, hvor jeg har spartlet 2 gange med 16 timers mellemrum. Og så skal vi til at slibe, inden vi skal til at give voks. Den måde, vi sliber på, er i cirkler, og det er simpelthen for at få de her skarpe kanter væk. Nu har vi sleben, og nu skal væggen lige støves af. Nu har jeg støvet væggen af, og skal til at give det en voksbehandling. Til det bruger jeg Kæbe Topcoat. Jeg anbefaler, at man påfører det med en tryksprøjte og har en mikrofiberklud med. Jeg vil nu til at påføre det. Det gør jeg i et tyndt lag, nedefra og op efter. Hvis der skulle komme nogle løbere, så er det vigtigt, at man får dubbet dem af med mikrofiberkluden. Ellers kommer det til at ses ved slutresultatet. Nu har jeg givet en voks første gang. Så skal der lige gå 2 timer, inden jeg giver voks anden gang. Det er vigtigt, at du får dækket godt af, fordi voksen den er ikke til at få af, når den først er tørt. Når jeg har givet en voks anden gang, efter de her 2 timer, så er væggen faktisk færdig. Så har du en flot, rå og rustik overflade. Hvis du eventuelt har spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte os på 86 43 85 00 eller skrive til os på hcfarver.dk. Du er selvfølgelig også meget velkommen til at komme ind og se det inde i butikken. God fornøjelse.